alle mennesker har en stemme, som de skal bruge på at få et godt liv. Rockmama. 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 En af Danmarks største sangerinder gennem tiderne. Girl power. Total rockstar. Ja, hun har sat sig sin spor. Når jeg sidder og siger synd for mig, kom på kræfter, så lad os se din krop, lad os mærke dig. Prøv lige at sætte den tone ned, og lad mig høre et omkvæde, hvor du synger til en tone ned. Sådan. Du har levet et meget morsomt og meget musikalt liv. Jeg har haft en fest. Ingen tvivl om det. I dag er vi til modelaflevering, som er første gang, man præsenterer den her model, som er simpelthen en mini-version af scenebilledet, som vi kommer til at bygge. Og vi har første prøvedag i dag. Jeg synes også, det er meget sjovt, at vi kommer igennem mange tidsalder og også får sådan et blik af, hvem de her mennesker, som vi alle sammen kender, som superstjerner og Thomas Helmis finger og Lis Sørensen og jer i deres private omgang. Det, jeg håber, folk går ud af salen med, når de har set den her forestilling, det er en fornemmelse af, at de går ud med en fornemmelse af at kende mig.